Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, events og fester. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. Vi har udvalgt en del lokalhistoriske film og vil bringe dem her på kanalen fra hver søndag kl. 19.00 og en efterfølgende tirsdag kl. 19.00, hver gang mellem 30 og 60 minutter. Udover de ældre lokalhistoriske film, vil vi krydre jubilæumsåret med optagelser fra Hirtshalsrevyen. Vi vil præsentere de seneste 7 Hirtshalsrevyer, da revyen jo minder os om alt det, der blev talt om i Hirtshals og omegn det pågældende år. Så det er jo også en form for lokalhistorie. Da Hirtshalsrevyen opføres hvert andet år, har vi i perioden 2005-2017 som nævnt 7 revyer, alle bestående af 2 dele. Og det er Hirtshals Amatørteaterforening, der står bag opførelsen af Hirtshalsrevyen. Dagens film var en lille times tid. Det er anden del af Hirtshalsrevyen 2009. Og på de skrå brædder skal vi møde Sisse Holm Pedersen, Louise Christensen, Yvonne Hansen, Jesper Andersen, Lars Røn og Martin Poulsen Nielsen. Musikken leveres af kapelmester Anders Holm, og instruktion og koreografi er lagt i hænderne på Dorte Mørk. Det er Erik Sørensen og Per Gunnar Christensen, der har filmet, og Per Gunnar Christensen har reageret. Vi stiller nu om til Hotel Hirtshals og Hirtshalsrevyen 2009. God fornøjelse. Jeg har en plan. Skide godt, Inger. Helene Espersen? Jamen, hvorfor det? Fordi hun er den bedste justitsminister, vi nogensinde har haft. Uden hendes visioner og utrættelige indsats, har små selvstændige næringsdrivende, som os aldrig, jeg gentager, aldrig haft den arbejdstro, vi har i dag. Helene Espersen, hun er ikke bare politiker. Hun er tryllekunstner. Alt, hvad hun rører ved, det forsvinder simpelthen. Det, jeg nævner i flæng, politiet. Skide godt, Inger. Men er det ikke ham der, Harry Potter, der er justitsminister? Jo. Brian Mikkelsen. Han skal bare læne sig tilbage og sole sig i de store resultater, som Lene Espersen opnåede. Kan I huske før i tiden, hvordan en af os altid skulle holde vagt? Vi havde intet socialt samvær, men nu er vi sammen om jobbet. Kan I huske, hvor nervøse vi var? Ja, og se så lige her, fars hånd i dag. Helt roligt. Nu kan vi sammen hygge os og slappe af og koncentrere os. Jo, den politireform var fandme en succes. Jamen, sagde hun ikke helt en Espersen, at politiet skulle væk fra politigården ude på gaden? Det gjorde hun, Kjell. Og hvordan gik det så lige? Lige omvendt, Kjell. Det gik lige omvendt. Præcis, Benny. Kan det der forskel på Line Espersen og politiet? Hvad? Ja, Line Espersen har mest i gaden, mens politiet har mest i går. Men hun er jo til at stole på. Og det er der ikke mange politikere, der er. Jo mere hun snakker, jo mindre sker der, og hvis hun når noget, så bliver det lige modsat. Jo, Lene, hun er et lyst hoved. Apropos, Inger. Ved du om hende der Lene, om hun er ægte blondine? Godt nok er hun meget nedringet, Benny. Men dog ikke så meget, at jeg klart kan besvare dit spørgsmål.
Jeg ved, ting er sikkert, at der er værst blevet fredeligt i Danmark, efter at politiet er kommet væk fra gaderne. Ja, og det er vi glade ved. Det er vi. For et godt arbejdsmiljø og sikkerhed i jobbet er af uvurderlig betydning. Og det har man, når man ved, at politiet mangler 450 millioner til den daglige drift. Ja, det kan der ikke takkes nok for. Og en ting er sikkert. Næste gang, der er valg, får Lene Espersen i hvert fald min stemme. Jamen nu, hun er jo ikke justitsminister længere. Ja, men nu er vi jo altså nogen, som der er trofaste her i dette land. Og baby her glemmer aldrig, når nogen har gjort ham tjeneste. Og skulle så gå og åbne det pengeskabet. Det er godt, ikke? Hvad i hele hule helvede? Jamen, det er jo tomt, ikke? Hvad vil Yvonne ikke sige? Nej! Kære indbrudstyv, vi håber, I har haft en fornøjelig aften med at åbne dette pengeskab. Vi ved, I har haft arbejdsro, for der ikke er betjent og vagt nord for Maja Fjord. Takket være Lene Espersen. Men vi må beklage jer spildte anstrengelse. Sulle Lene, nu erhvervsøkonomiminister, så snart hun blev det, fik vi finanskrisen. Præcis som politiet forsvandt både penge og arbejdspladser. Firmaet her er gået konkurs, og der er ingen penge i pengeskab. Vi føler med jer. Ha' en fortsat god aften. Nej, det er for galt! Jeg finder mig ikke i det! Lene Espersen, den lusede amatør, elendige klamphugger, hundehoved, hængerøv og socialdemokrat! Hun er nu altså konservativ! Jamen, hvad er Egon? Hvad bliver det næste? Ja, det bliver formentlig, at hun bliver statsminister! Jamen, hvad sker der så, var Egon? Intet kan! Hvis Lene Espersen bliver statsminister, vil der intet være tilbage! Jamen, vi bliver statsløse! Jamen, hvad vil Yvonne ikke sige? Men Marie og Jokke har nu gjort det pænt.
at Henri blev kaldt af navnet, har nu lettet lidt på skarvet hos min mand, der følte sig som andrerangs. Nu er han igen den største, for han er Henri den første, og fortjener et lidt flere kompliments. Åh, Jokkes gestus. Kom til os som en festbus. Og det lille nord blev strintet over panden, og blev automatisk jo, Henri den anden. Jubelbølgen fik styr på rækkefølgen, og foreløbig er nu vi helt fri for jalousi. Efter seancen, som var hektisk, blev min mand så helt elektrisk, trådte frem og råbte efter Jokkes søn. Og vi tænkte, prøv at flå ham, bare ikke har vi slå ham, og der undslag vist nok vi et lille stykke. Men det ville han skam ikke, han ville jo bare dække dække, og det kom han jo i grunden så nydeligt for. Og Marie hun stod der troligt, det var både smukt og modigt, han var revende færdig stolt, den grand papa. Net besværet, holdt alle råber vejret. Men da klokkerne igen tog til at runge, var der også styr på Frederiks skrigeunge. Så begynder en fest i Møgeltønder. Historiens svingesus forhen. Nu går det lidt igen. Rivar, Jesus. Rivar. Herregårds her bygård. Der er også så pænt.
Her ventede to guiler på os. Guiler. Nå, geiter. Vi fik alt at vide om herregården og dens tid gennem tiden fra 1678 til nu. Det var meget interessant med mange årstal, som forsvandt lige så hurtigt som duk fra solen. Kan jeg sige, de fik så mye ud af, at de slet ikke kunne holde. Så er nok ikke på noget for det, hvis den er værd på at slå om. Kan jeg sige, nu skal du til at passe små i på. Herfra kørte vi til Sæby Søbad, hvor der var bænke, sand og marhal lige ved stranden. Her spiste vi vores medbragte frokost. Kisse, de fik os frokost i jord, i marhalmen. Ja, det var da nok også tiltrængt. Ja, de ville også have gået i hele 2 timer, siden de også kunne have kaffe og basser hjemme. Ja, you know det hele, det kan du. De hyser jordi. Bussen kørte nu videre til den gamle klosterkirke, som hedder Sankt Marie Kirke. Her ventede endnu en guide, som vidste alt om kirken og dens tid som karmelit. Som kloster i middelalderen. Kæsse, de hørte middelalderen! Som om det var noget, de har levet i mange år. Hæsse, de kaldasker. Jeg kunne dog ikke prøve, jeg var i små en positiv. Herefter gik turen ned til havnen, hvor vi så den store stathue. Stathue. Nå, statue af havets moder. Her var der tid til en kaffepause. Kisse, de fik kaffe på havnen. Ja, det måtte jo også trænge til. De har nærmest fået noget hele dag i. Du behøver ikke at være nedspist, Kisse. Nå, men kammer det. Endelig fortsatte vi til sidste punkt, nemlig Lendum Kro, hvor vi fik en dejlig middag og en god afslutning på en rigtig vellykket udflugt. Kisse, de har haft en god tur, ja, de slutter op på Lendum Kro og de gjorde. Jamen, det var da godt. Så behøver de ikke bussen hjem. Ja, de fleste af dem nærmest skulle trille hjem, så forældre, som de har måttet være. Kan du da slet indsage noget godt og noget? Ja, du havde simpelthen så begrænset din tankegang. Har du slet en sæt dag i nogen som helst ting? Har du en ånd at gøre end at række mere? Nej, så bare bier, om du så derom og valg ja eller nej fornuftig fritidsinteresse. Thank you.
morning, Lord, I'm gonna be. Det må være en god forretning, Basen. Nej, der har været lidt dødt på det sidste. Jeg ved, at nærmest ikke begraven levende sjæl op til flere uger. Nå, så kan du tage dig godt af, Svend Hip. Er jo den sag, vi var rigtig, rigtig godt tilfreds med Else Marie her fra byen. Selvom hun altid er sådan halv af i humør. Men det passer sådan set godt til de fleste begravelser. Hun er i hvert fald med god til at skaffe os sammen med samtlige af vores familiemedlemmer. Og de fleste af vores venner. Og det er aldrig nogen, der er klar. Nej, det er da sjældent. Den sidste rejse har ingen utilfredse kunder. Alle er kiste glade. Det er ikke nødvendigt med afbestillingsforsikring og bagage bliver aldrig væk. Jeg skal gøre for, at jeres elskede smil kommer smukt herfra. Nu skal vi ind og overdrive. Elsket, det er et meget stort ord her, Maja. Det er faktisk kun noget, vi bruger til vores kæledyr. Skal de brændes eller skal begraves? Egentlig burde have god del. Så er der også i den grad, der er blå på, kan man sige. Jeg tror, vi nøves med at fyre ham op. Altså, apropos lå, behøves han så egentlig at være en kist? Ja, jeg mener, det er jo ikke nødvendigt at sætte mere CO2 op i himlen, end høves du endelig. Ja, de mener, vor herre ikke så vældig på hans ankomst i selskabet kun til ilden. Nej, jeg mener, at kun Hedegaard end vil se velvilligt på nu heroppe til klimakonferencen. Så vil ikke have at svine hele hans liv, også hvad angår miljø. Så jeg tror, at han kommer i nærheden af vores herre. Tvæt om. Måske bliver løs med en papkasse. Eller slet ingenting. Eller hvis vi lærer ham ud sulten.
selvantænder jeg sikkert. Nej, ikke liste, fru Mortis. Hun vil nok ikke udenom. Vi fører mange forskellige slags. Hvad med den her i Lidlerkærby? Er fuldstændig ligeglad med, om det er rød eller hvid eller skorstærne. Bare det er lyisoleret. Ja, jeg bliver desværre nødt til at spørge, fru Mortis. Ja, det gør vi alle dødsfælde disse tider. Anvender deres mand Viagra? Intet er vi jo. Godt nok bare have noget af stivstikker. Ja, ja, jeg spørger sikkerhedsmæssigt grunde, at vi er ude for tilfældet, hvor kistelåg ikke kunne lukkes i op til 3 dage. Men sig mig, fru Mortis, har de nogle specielle ønsker? Jeg mener, kunne de eventuelt tænke det, at der kom ind i ukendt skrav? Åh, oh, godeste, nej, det er da old for sin. Old miske vinder, hvem Svend I er. Ja. Men min svoger, han har mødt lovbindens have. Så min søster, hun vil gerne have tyret ham gennem kompostkværnen. Men det kunne han lade sig gøre. Underligt nok, for han ville få warm alligevel. Nå, men Svend Ip havde så født opvokset her i byen, og har altid været tilknyttet det våde element, som man ser. Så er vi faktisk gerne sådan, at hans aske sådan spredt ud. Åh, hvor smukke tanke fra Mortis. Det bliver intet problem. Jeg skaffer en båd, der kan sejle dem og uden udover til de gule rev, hvor de så kan sprede asken. På havet! Aldrig løbe! Så han lige praller nogensinde sat hans færre på at skyve, og det skal have færre mænd på øen på, nogen er halvdød. Jeg synes, det er nemt, at det våde eller vent. Jamen, det gjorde det. Men jeg vil gerne have hans aske spredt ud, øve på det, øve på Pouls krone. Det er fandme ikke til at koncentrere sig. Jeg kan knap nok høre, hvad jeg selv hedder. Jeg har sagt 500 gange, jeg vil fandme have ro, når jeg læser bagløjskataloget. Det tror jeg sgu, du har fat. Så sluk da det forbandede om en strunk! Jamen Ben, det er bare fordi, at den bitte har mellemørebetændelse. Endelig et lyspunkt. Så er jeg skudt af tegn på den bitte, han har noget mellem øren. Det er til forskel for dig. Sådan skal det ikke sove i dag. Han har haft ånd, der er kræft. Altså, jeg har aldrig kunne låne støvsuge. Jamen for fanden, kone. Du går skudt af hjem. Ja, det skulle da være muligt, du får ikke svinget hele fisken, inden jeg kommer træt hjem. Jamen, det er jo mit arbejde at være hjemme. Jeg er jo dagplejemor. Dagplejemor? Hvor når helvede har det med arbejde? Pas børn, om jeg må spørge. Og efter sådan en dag, jeg har haft, så er det mindst, man kan forlange fandme, der er fundet ro. Jamen, hvad er der sket? Hvad er der sket? Hvis du for en gang skyld kunne holde din kæft, og lad mig få ord indført, så kunne det være, vi kunne have, som det så fint hedder, en samtale her i huset. Selvfølgelig. Ja, der var han igen. Selvfølgelig er din behov, der kommer i første række, som så uendelig. Dele sover og glæder i medgang og i modgang. Du glemmer satme, at der er to i det her ægteskab. Men hvis det er så vigtigt, det du har at fortælle, kom så med. Jeg lytter. Jeg spurgte dig bare til, hvad der var sket. Ja, nu var det der nogen sådan lidt med stoppet, nu! For nu skal jeg have luft! Jeg sidder lige så stille ude på lager, og lige ved at få en kabale til at gå op. Så kommer den her store, fri blås, og vil have 1,5 meter lilløbsrør. Og det forventer hun, ligesom jeg skal fælde til hende. Jamen, det er da også dit arbejde. Var jeg færdig? Var måske. Hvor var jeg? Jo, jeg sidder i sig stille ude på lager, og er lige ved at få en kabale til at gå op. Så kommer den her store, fine blås, og vil have 1,5 meter nedløbsrør, og det forventer hun, ligesom jeg skal finde det ene. Hvad
en levende sjæl på lager hele dagen. Og så vælger hun netop det tidspunkt. Hun har sgu da ikke meget omløb i det store, fede flæskefjæs. Så må jeg spille alt, hvad jeg har i mine hænder, bare for at tilfredsstille hendes lune, du. Nej, så kom ikke og spørg, hvordan min den dag den har været, du. Men hvis du er færdig med at beklage dig, så kunne være, vi kunne komme i seng. Jeg har også min behov. Ben, er du sikker på, du har lyst i dag? Lyst? Det er sgu da ikke et spørgsmål om lyst. Det er onsdag. Jamen, så putter jeg lige ham her og gør mig klar. Kvindfolk, nu må I satte mig med undskyld. De vil have karriere, og de vil have familie. Men de kan sgu ikke klare nogen alene, dog. Og så ender jeg med, at de sidder med mandens skulder og vræler og kan ikke komme videre. Men nej, fandme nej. Nu skal jeg være slut med at være blødsødende. Vent, kvindfolk, de skal sgu kende deres plads. En mand, han har få behov. Er han sulten, så skal hun blive i køkkenet. Vil han have ro, så skal hun blive i køkkenet. Vil han have ømhed, ja, så skal hun sgu da for guds skyld blive i køkkenet. På knæ, slave. Ja. Kom hen til din herskerinde. Ja. Hvad sagde du? Ja. Svin. Ja. Herskerinde. Stille. Nu er det slut med dit snøvlen og knøbben. Nu skal din herskerinde vise dig, hvad man kan bruge sådan en støvsuger til. Yeah.
og mit blodtryk det trykker. Jeg bliver nedtryk, der er. Men det er kun en overgang, det jeg ved. Det føles, og det mærkes som en måske, og et par gamle sokker. Ja, så hælder man suppen på en flaske og får tyndt op.
Det er både og både. Ej, jeg synes altså ikke, det bliver særlig tiltalende. Ej, uha. Nej, det er også bare for sjov. Så er det mere roligt. Ja, men den er lavet på urter, ligesom alle de andre. Ja, den smager faktisk fremragende. Hun er nogle rigtig spøgefugle heroppe, hva'? Ja, jamen jeg er jo ellers mest til portvin og tør sjære, men den her, den har virkelig krop. Der er en helt speciel varme i sig. Noget ægte nordjysk urkraft måske. Prima. Ja, sublim. Jeg tror du kan blive en flaske med hjemme af den bare, Randolf. Så afgjort er det jo ikke det her, kunne man blive afhængig af. Hvad skulle du have på flasken? 130. Det røver vi bare, ja. Behold nu bare resten. Ja. Tak for den igen så. Jamen, forvent igen. Hej hej, lille pige. Hej hej. Hej hej. Hej igen. Hej. Har der været noget? Nej. Ja, det morgen spilte lige trække lidt ud. Og det er svært nødt til at løbe igen. Den flaske, der stod lige der. Hvor er den nu? Den, der stod lige der? Ja. Den har jeg lige sendt til Hellerup. Jeg har fortællet i forholdet 1-3 af under navnet Bøjbøj. Skulle du bruge den? Ja, hun ikke. Ah, yes. Ja, lige akkurat. Det var en urinprøve, som jeg skulle have med til lægen her om 10 minutter. Den skal jeg nu tage med op til lægen. Hvad med den her? Natpissernes klub? Skavbordene og deres musical, de satans for sjældent amatørfiskere. De skulle altid på det grønne gren. Lyse øver skav. Det er sgu da Lovens Knudsen, der skaber kontakter. Nej, også Hirsa, så er der sgu nogen, der gider at søge om dig. Der er godt nok også mere skidt, end der er fisk. Men hvad skulle sådan en musical også sige? Mørk øver Hirsa måske. Ja, der er godt nok en mange lyse hovedet her. Nå, vi har da knust døren. Du fint, det er mig. Nej dog, det er da os, der er en ægte var. Fuld det skavlgul pis. Det er da bare turistkulisser. Nej dog. Her i Jessers. Fuld hvad der foregår her i Jessers. Det er fuldstændig autistisk. Jo, men. Grov, ja. Restaurant Lilleheden og også det, der er i centrum. Jamen, det er da også skjult her. Ja, det kan da godt være, det er. Og nu kalder vi jo altså for det grønne plads. Sådan lige med det. Og det beviser bare, at bundt, hvad skal vi i år, det år vi også. Og vi er der. Jo, men de har alle de der måler. P.S. Krøyer. Michael Anker. Karl Lokker. Vi har sgu da også runde måler her i byen. Jeg nævner i flæk Jørgen Jeps. Johnny Jens. De er der Winter og Dusker. Dragne. Ja, de er jordmænd. Men det er jo vi også. Ja. Jo, men alle dem, du nævner der, de er jo målvæg og dør og skibskrog og sådan. Altså, de er jo en rigtig kunstmål. Nej, de har sgu da ånder for tiden. Det er gode mænd at rege rundt og lave frihøjstegn i Aarhus. Det
pifløtte sjællinger i et par bly eller sommergardin. Jeg lover nu på mere stregvæsker i ræden, løb. Så du, Anka. Prøv du lige at gå en tur nede i kysten, vil jeg sige. Der er sgu snart den her hus uden Anka ude foran. Jamen, der snakker vi om skæringsmålerne. De blev jo berømt. Især, da de jo døde. Men det er der også nogen af dem her i Hirtshals, der er. Altså døde. Og jeg gør det for resten, de følger jer derind for en overkommelig fremtid. Nu ved du, hvad jeg her bruger vi skulle udluftning af masker. Eller hørevær. Eller hjelm. Eller sikkerhedsstøvel. Og her holder vi kanonslag i høj. Et til lunken er væk. Skænsmålerne, de dør jo altså nogle arbejdsgård, der er lidt mere spændende. Druk, flabruk, syfølis og sådan. Hvad det angår sig, så er der egentlig mere ret godt med her i Jesus. Ja. Samtlige dragtmænd og er bænk i hele land, og det er det godt. Men ellers, så har vi ømmer, der sådan er rigtig berømt, som nu slagter munk i Skavli. Skal jeg fortælle dig noget? Slagter munk i Skavli har fået en helt uhyrelig betaling for at tage sig af en eller anden højrøve Hellerup Sjælling stinker i ord. Slagter winter? Yes. Hey, sørg for, at samtlige norske husmøder, de får pølser. Norges mest kendte slagtebutik, det er sgu Jesus. Så det kan lave intersport. Men ellers, vi måtte alene Espersen forresten. Varmus ballon. Ja, det var sgu da sjovt, at hun var justitsminister og kom fra det undervist lovløs by i hele landet. Og når hun så blev en økonomiminister og kommer fra en by, hvor der er flere sult penge, end der er rige i Afrika. For at smitte problemet i hurt, så har hun netop blivet på vej med et lovforslag, der skal løse problemerne. Men heldigvis, der så lige nogen af sig her i Hirtshals, så der er sgu ikke så møge, at der bliver til Norge. Nå, hun er nok den største, vi har, dog. Jo, altså, efter slagt og vinter. Ja, ja, og klumpfesten, så. Borgmester for den nye kommune. Men de ser, at det er alligevel ham, der bestemmer det hele. Ja,
Så når du spørger dig, hvad vi har, ja, vi har i byen alle dem, der har bestemt i her klub, og lærer i her kaj, havnekaj, og færgekaj, og norskaj, og vestkaj, og ugandekaj. Det giver noget helt. Fine bukskaj. Hvad er det? Tøvende skaj. Floss. Fan med floss. Der sidder der sådan et par nordjyske solformørkelser og lyder solnedgang. Jamen det er da også mega floss. Men hør her. Jeg er født i København. Jeg er vokset op i København. Jeg har levet hele mit liv i København. Og jeg vil fandme også dø i København. Sådan nogen som jeg. Har I overhovedet ingen ambitioner? Mørkes by, her er der ingen, der tør at stikke næsen i sky. Her får man tæsk, hvis man tror, man er fin. Her får man bajer og træsprit i stedet for vin. Mørkes by, vi har nok mere rygte, end vi har at ry. Her er lidt råt, men det synes vi er godt. Skagen er halvt træls, Hirtshals er hot, ja, Hirtshals er sagen, Skagen er nok. Thank you.
I'm